Velkommen til The Clarity Library. Jeg hedder Kim Kuhl. Det essay, du skal høre nu, er måske det mest personlige, jeg nogensinde har skrevet. Det handler om burnout, om de små signaler, vi så let overser, om det øjeblik, hvor kroppen til sidst siger stop. Men mest af alt handler det om vejen tilbage. God fornøjelse. Dedikation. Dette essay er skrevet til dig, der mærker de første signaler. Til dig, der arbejder sammen med en, der gør. Til dig, der har ansvaret for mennesker. For kroppen råber sjældent først. Den råber sidst. Og noget længe. Jeg husker stadig den dag, hvor jeg sad hos min læge, Eva. Jeg troede, jeg var kommet på grund af smerter i benene. I dag ved jeg, at jeg var kommet, fordi min krop gennem lang tid havde forsøgt at få min opmærksomhed. Jeg er hende dybt taknemmelig. Ikke kun for hendes faglighed, men for den empati, hun mødte mig med. Hun så noget, jeg ikke længere selv kunne se. Smerterne sad dybt i ballerne og strålede ned i benene. Nogle dage gjorde de det svært at gå op ad en trappe. Andre dage var det næsten umuligt at komme ned igen. Jeg ledte efter en fysisk forklaring. Noget, der kunne behandles. Noget, der kunne fikses, så jeg kunne fortsætte. Eva lyttede, stillede spørgsmål og undersøgte mig. Da hun var færdig, sagde hun en sætning, jeg aldrig har glemt. Kim, hvis du ikke stopper op nu, så er det næste signal, din krop giver dig, at hjertet stopper. Der blev stille. Ikke fordi jeg straks forstod alvoren, men fordi ordene ikke passede ind i den historie, jeg fortalte om mig selv. Jeg var jo bare træt. Jeg havde travlt, som så mange andre. Jeg passede mit arbejde, leverede mine opgaver og gjorde det, jeg altid havde gjort. Men kroppen fortalte en anden historie. Først senere gik det op for mig, hvor mange signaler jeg allerede havde overset. Et af dem står særligt klart. Vi havde netop afholdt et stort arrangement. Jeg husker ikke længere detaljerne om programmet eller oplæggene. Det jeg husker er, at jeg måtte tage hjem en time før arrangementet sluttede. Jeg var fuldstændig udmattet. Jeg satte mig ind i bilen og kørte hjem. Eller rettere, det må jeg have gjort, for jeg kan ikke huske køreturen. Jeg ved, at jeg kom hjem, men hvordan, ved jeg ikke. Når jeg ser tilbage i dag, er det en af de oplevelser, der gør størst indtryk på mig. Ikke fordi der skete en ulykke, men fordi jeg først bagefter forstod, hvor langt ud jeg faktisk havde ladet mig drive. Det mærkeligste er, at jeg ikke selv synes, det var så mærkeligt. Når belastning udvikler sig gradvist, flytter grænserne sig også gradvist. Det, der tidligere ville have fået mig til at stoppe op, blev pludselig noget, jeg forklarede væk. Jeg vennede mig til trætheden, til smerterne og til den konstante fornemmelse af, at jeg lige skulle klare én opgave mere. Det var først, da Eva satte ord på det, at jeg begyndte at se mønstret. Sammen med erkendelsen kom en følelse, jeg ikke havde forventet. Skam. Hvordan kunne jeg være kommet så langt, uden selv at opdage det? Hvordan kunne jeg, som ellers oplevede mig selv som reflekteret og opmærksom, have overset det, andre tilsyneladende kunne se? I dag tror jeg ikke længere, at det spørgsmål kun handler om mig. Jeg tror, det handler om mange af os. Vi er vant til at forbinde sammenbrud med det øjeblik, hvor noget ikke længere fungerer. Men historien begynder sjældent der. Den begynder langt tidligere, i de små forskydninger, som endnu ikke ser alvorlige ud. Det var det, Eva så. Ikke kun smerterne i mine ben, men et menneske, der gennem lang tid havde forsøgt at fortsætte, selvom noget allerede var begyndt at forandre sig. Kapitel 2 peger på den største misforståelse om stress og burnout, ville ikke være, at vi overser kroppens signaler. Det vil være, at vi tror, de er de første. Det er de sjældent. Når mennesker fortæller om et stressforløb, begynder historien ofte med den dag, kroppen sagde stop. Den dag, de ikke kunne komme ud af sengen. Den dag, de brød sammen på arbejdet. Den dag, lægen sygemeldte dem. Men kroppen er ofte sent i fortællingen. Længe før den råber, sker der små forskydninger i vores måde at arbejde, tænke og være sammen med andre på. Man svarer lige på et par mails om aftenen. Man springer frokostpausen over. Man tager computeren med hjem for en sikkerheds skyld. Man siger ja til én opgave mere, fordi der ikke rigtig er andre, der kan løse den. Hver enkelt beslutning virker fornuftig i øjeblikket. Det er vigtigt at forstå. De fleste mennesker slider ikke sig selv ned, fordi de er ligeglade. De gør det ofte, fordi de er engagerede, loyale og ansvarlige. De siger ja, fordi arbejdet betyder noget.
De tager en ekstra opgave, fordi en kollega har brug for hjælp. De holder ud, fordi de ikke vil svigte. Netop derfor kan de tidlige signaler være så svære at genkende. De ligner ikke nødvendigvis fare. De kan ligne pligtfølelse, fleksibilitet og professionalisme. Det farlige er ikke kun, at belastningen vokser. Det farlige er, at den vokser gennem handlinger, vi normalt forbinder med noget positivt. Grænsen flytter sig sjældent med en stor beslutning. Den flytter sig i de mange små. Den pause, man ikke tog. Den samtale, man udsatte. Den opgave, man ikke sagde nej til. Den aften, man igen lovede sig selv, at næste uge ville blive roligere. På et tidspunkt bliver undtagelsen til en arbejdsmåde. Efterhånden bliver den høje puls normal. Den dårlige søvn bliver normal. Den korte lunte bliver normal. Fraværet af pauser bliver normalt. Den indre uro bliver normal. Og fordi vi stadig fungerer, fortæller vi os selv, at det nok ikke er så alvorligt. Men at fungere er ikke det samme som at have det godt. Man kan godt levere og samtidig miste sin nysgerrighed. Man kan godt passe sit arbejde og samtidig miste sin humor. Man kan godt møde til tiden og samtidig være på vej væk fra den udgave af sig selv, man holder allermest af. Før kroppen kommer der ofte andre signaler. Ændringer i energien, sproget, tålmodigheden, dømmekraften og evnen til at glæde sig. Vi bliver måske mere kontante, mere tavse, mere følsomme over for afbrydelser, mindre interesserede i mennesker, vi normalt holder af. Ingen af disse forandringer behøver i sig selv at være alarmerende, men de kan være begyndelsen på et mønster. Det er mønstret, vi skal lære at se, for kroppen er ikke altid den første, der hvisker. Nogle gange hvisker hverdagen først. Kapitel 3. De signaler andre så. Det er nærliggende at tro, at vi selv er de første til at opdage, når noget er ved at gå galt. Vi bor trods alt i vores egen krop. Vi mærker trætheden, uroen og smerterne indenfra. Derfor burde vi også være de første til at forstå, hvad der er ved at ske. Min erfaring er, at sådan er det sjældent. Ofte er det menneskerne omkring os, der ser forandringen først. Ikke fordi de nødvendigvis kender os bedre, men fordi de kender den udgave af os, som gradvist er ved at forandre sig. Når jeg ser tilbage på mit eget forløb, må jeg erkende, at signalerne ikke kun blev opfanget af min læge. Flere af mine kolleger sagde, at jeg skulle passe på mig selv. Michael gjorde det samme derhjemme. Problemet var bare, at jeg selv var overbevist om, at jeg allerede passede på mig selv. Eva sagde det. Mine kolleger sagde det. Michael sagde det. Og hver eneste gang tænkte jeg nogenlunde det samme. Det er sødt af jer, men jeg har styr på det. Sandheden var, at jeg ikke havde styr på det. Jeg havde bare mistet evnen til at vurdere, hvor langt mine egne grænser var flyttet. Når belastningen bliver en del af hverdagen, mister vi langsomt det sammenligningsgrundlag, vi tidligere havde. Det, der udefra virker bekymrende, kan indenfra føles som en helt almindelig tirsdag. Derfor kan omsorg også være svær at modtage. Når nogen siger, at vi virker trætte, fraværende eller anderledes, hører vi ikke altid bekymringen. Vi kan høre kritik. Vi kan opleve, at vores engagement bliver misforstået, eller at nogen forsøger at bestemme over os. Jo mere vi kæmper for at holde fast i billedet af, at vi stadig har kontrol, desto mere truende kan andres blik føles. Det gælder også den anden vej. Det er svært at være den kollega, partner eller ven, der ser forandringen. Man vil ikke overdrive. Man vil ikke være anmasende. Man ved ikke, om man har ret. Derfor kommer omsorgen let til at lyde som en praktisk kommentar. Du arbejder for meget. Du burde tage en fridag. Pas nu lidt på dig selv. Men den slags sætninger er nemme at afvise. De siger noget om adfærden, men ikke nødvendigvis om det menneske, man savner. Måske er der brug for et andet sprog. Jeg oplever, at noget i dig har forandret sig. Du virker ikke så meget til stede, som du plejer. Jeg er ikke sikker på, hvad der sker, men jeg er bekymret for dig. Det er mere sårbart at sige, men det er også sværere at forklare væk. Belastningen påvirker ikke kun vores energi. Den påvirker den måde, vi er sammen med andre mennesker på. Vi bliver ikke nødvendigvis et andet menneske, men den udgave af os selv, vi holder allermest af, kan begynde at fylde mindre. Humoren forsvinder lidt. Tålmodigheden bliver kortere. Nysgerrigheden bliver afløst af irritation. Samtaler, der før gav energi, begynder at føles som krav. Ofte ser andre det, før vi selv gør.
Derfor er andres omsorg ikke et bevis på, at de ved bedre end os. Den er et ekstra spejl, når vores eget blik er blevet uklart. Måske er det netop derfor, vi har hinanden. Kapitel 4. Det forskningen hjælper os med at forstå. De første kapitler kunne let læses som en fortælling om et menneske, der ikke passede godt nok på sig selv. Det ville være en enkel forklaring. Det ville også være en utilstrækkelig forklaring. Forskning i stress og arbejdsliv peger igen og igen på, at burnout ikke kun handler om det enkelte menneskes robusthed eller evne til at sige fra. Det udvikler sig i et samspil mellem mennesket og de betingelser, mennesket arbejder under. Verdenssundhedsorganisationen WHO beskriver burnout som et arbejdsrelateret fænomen, der kan opstå efter kronisk arbejdsrelateret stress, som ikke er blevet håndteret. Det viser sig blandt andet som udmattelse, større mental afstand til arbejdet og en oplevelse af reduceret professionel effektivitet. Den beskrivelse er vigtig, fordi den flytter spørgsmålet. I stedet for kun at spørge, hvorfor et menneske ikke stoppede i tide, må vi også spørge, hvad der gjorde det så svært at stoppe. Noget af svaret findes i forholdet mellem krav og ressourcer. Job demands and resources-teorien beskriver, hvordan belastningen vokser, når arbejdets krav over tid overstiger de ressourcer, man har til rådighed. Ressourcer er ikke kun tid og bemanding. Det kan også være tydelig retning, støtte fra kolleger, adgang til information, indflydelse, pauser og mulighed for restitution. Det var netop denne ubalance, jeg først langt senere kunne se i mit eget forløb. Problemet var ikke kun, at jeg havde meget at lave. Problemet var, at opgaverne blev ved med at komme, mens evnen til at skabe overblik, prioritere og komme mig blev mindre. Når ressourcerne svinder, bliver selv velkendte opgaver dyrere at løse. Man bruger mere energi på at huske, sortere og vælge. Det, der tidligere var udfordrende, bliver tungt. Det, der tidligere gav tilfredshed, bliver endnu et krav. Høje krav er ikke nødvendigvis skadelige. Mange mennesker trives med ansvar, kompleksitet og perioder med højt tempo. Det afgørende er ofte, om kravene følges af indflydelse. Robert Karaseks forskning i krav og kontrol peger på, at risikoen øges, når høje krav kombineres med lav mulighed for at påvirke, hvordan arbejdet udføres. Ansvar uden råderum er en særlig belastende kombination. Man forventes at få noget til at lykkes, men har ikke nødvendigvis mandatet, tiden eller ressourcerne til at ændre de forhold, der står i vejen. Det kan skabe en mærkelig form for fastlåsning. Man arbejder mere, men oplever mindre effekt. Man tager mere ansvar, men får mindre indflydelse. Til sidst kan man begynde at tro, at problemet er ens egen utilstrækkelighed. Her bliver forbindelsen til kapitel 6 tydelig. Følelsen af reduceret professionel effektivitet betyder ikke nødvendigvis, at kompetencerne er forsvundet. Den kan opstå, fordi man gennem lang tid har forsøgt at lykkes under betingelser, der gør det stadig sværere. Men arbejdets struktur forklarer ikke alt. Mennesker har også grundlæggende psykologiske behov. Self-determination theory, teorien om selvbestemmelse, peger blandt andet på autonomi, kompetence og tilhørsforhold. Vi har brug for at opleve en vis indflydelse, at kunne bruge og udvikle det vi kan, og at høre til i relationer, hvor vores bidrag har betydning. Når disse behov gradvist udhules, ændres forholdet til arbejdet. Man kan fortsat være loyal og pligtopfyldende, men glæden bliver svagere. Arbejdet går fra at være noget, man deltager i, til noget, man forsøger at overleve. Det er også derfor, relationerne betyder så meget. Amy Edmondsons forskning i psykologisk tryghed handler om, hvorvidt mennesker oplever, at de kan stille spørgsmål, indrømme fejl, udtrykke bekymring og bede om hjælp, uden at blive ydmyget eller straffet. I et miljø med lav psykologisk tryghed bliver tavsheden en del af belastningen. Hvis man ikke oplever, at man kan sige, jeg kan ikke følge med, bliver det nemmere at skjule end at dele. Hvis usikkerhed bliver fortolket som svaghed, vil mange forsøge at kompensere ved at arbejde mere. Hvis ingen taler åbent om overbelastning, kan alle ende med at tro, at de er de eneste, der kæmper. Så bliver det individuelle problem i virkeligheden et fælles mønster, ingen får sat ord på. Når forskningen lægges oven på de første kapitler, opstår et mere nuanceret billede. Burnout handler ikke kun om arbejdsmængde. Det handler om et længerevarende misforhold mellem krav og ressourcer, ansvar og indflydelse, engagement og restitution,
tilhørsforhold og ensomhed. Det betyder ikke, at det enkelte menneske er uden ansvar. Men det betyder, at ansvaret aldrig kun kan placeres hos det menneske, der til sidst ikke kunne mere. Kroppen råber ikke, fordi mennesket er svagt. Den råber, når menneskets egne grænser og systemet omkring mennesket over tid er kommet ud af balance. Kapitel 5. Når alt føles vigtigt. Noget af det sværeste ved et langvarigt belastningsforløb er, at man langsomt mister evnen til at vælge. Problemet er sjældent kun mængden af arbejde. Problemet er, at det bliver sværere at se, hvad der egentlig skal komme først. Når alt føles vigtigt, begynder vi at reagere på det, der larmer højst, i stedet for det, der betyder mest. Indbakken får mere magt end retningen. Kalenderen får mere magt end energien. Den seneste henvendelse får mere vægt end den opgave, vi allerede havde vurderet som vigtigst. Det lyder måske som et organisatorisk problem, men det bliver hurtigt et menneskeligt problem. Hver gang vi skifter fokus, skal hjernen lukke noget ned, genfinde noget andet og vurdere, hvad der nu kræver opmærksomhed. Når retningen er tydelig, kan mange valg træffes næsten automatisk. Når retningen er uklar, skal hvert valg forhandles på ny. Det bruger ikke kun tid, det bruger indre kapacitet. Under langvarig belastning bliver denne kapacitet mindre. Beslutninger, der tidligere var enkle, begynder at føles tunge. Man læser den samme mail flere gange. Man udskyder små valg. Man går fra opgave til opgave, uden oplevelsen af egentlig at afslutte noget. Samtidig kan alle opgaver få den samme følelsesmæssige vægt. En mindre forespørgsel kan føles lige så presserende som en strategisk beslutning. En ændring i kalenderen kan udløse en uforholdsmæssig reaktion. Ikke fordi den enkelte ting er alvorlig, men fordi systemet allerede er fyldt. Når der ikke længere er plads til at prioritere, opleves alt som en trussel mod det skrøbelige overblik. Det er også her uklarhed i organisationen bliver belastende. Hvis forventningerne er uklare, eller prioriteringerne skifter uden forklaring, bliver medarbejderen selv nødt til konstant at gætte. Hvad betyder mest? Hvem skal tilfredsstilles først? Hvad bliver jeg målt på? Hvad kan vente? Samvittighedsfulde mennesker forsøger ofte at løse uklarheden ved at tage endnu mere ansvar. De arbejder længere, dobbelttjekker mere og holder flere muligheder åbne. Det kan ligne grundighed, men det kan også være et tegn på, at de ikke længere føler sig sikre på, hvad der er godt nok. Jeg kender den bevægelse. Når tilliden til prioriteringen svækkes, forsøger man at sikre sig ved ikke at vælge noget fra. Men hver opgave, man holder åben, bliver endnu en lille mental forpligtelse. Til sidst er det ikke kun arbejdet, der fylder. Det er alt det uafsluttede. Måske er spørgsmålet derfor ikke først og fremmest, hvordan vi når mere. Måske er spørgsmålet, hvordan vi igen skaber så meget klarhed, at noget kan få lov til ikke at være vigtigt lige nu. Kapitel 6. Da jeg ikke længere stolede på mig selv. Jeg havde altid opfattet mig selv som et menneske, der handlede. Hvis der opstod et problem, fandt jeg en løsning. Hvis noget virkede uklart, begyndte jeg at skabe overblik. Derfor kom det bag på mig, hvor dybt det ramte, da tilliden til min egen vurdering langsomt begyndte at forsvinde. Vi taler ofte om stress som mangel på energi, men noget af det sværeste er tvivlen. Man genlæser en mail en ekstra gang, spørger en kollega, om formuleringen virker rigtig, udskyder en beslutning, man tidligere ville have truffet naturligt. Ikke fordi man mangler viden, men fordi man ikke længere føler sig sikker på, at ens dømmekraft kan bære. Langvarig belastning tager ikke først vores kompetencer fra os, den gør adgangen til dem vanskeligere. Erfaringen bliver sværere at mærke, og intuitionen overdøves af spørgsmål. Har jeg overset noget? Er det godt nok? Hvad hvis jeg vælger forkert? Det paradoksale er, at mange reagerer ved at arbejde endnu mere. Man forbereder sig længere, kontrollerer flere detaljer og søger mere bekræftelse. Det føles ansvarligt, men kan blive en spiral. Jo længere en beslutning tager, desto større kommer den til at føles. Tvivlen følger også med ind i relationerne. Et neutralt spørgsmål kan opleves som mistillid. Et forslag som et tegn på, at man ikke længere slår til. Mine kompetencer var ikke forsvundet, men jeg kunne ikke længere regne med at finde dem, når jeg havde brug for dem. Vejen tilbage har derfor handlet om mere end at få energi igen. Den har handlet om små erfaringer med at kunne vælge. At træffe en beslutning uden at genåbne den 5 gange. At sige, at noget er godt nok, og at mærke en grænse uden først at skulle bevise, at den er rimelig. Tillid vender sjældent tilbage som en stor erkendelse. Den vender tilbage hver gang vi tør stole på det første stille nej.
Kapitel 7. Vejen videre. Begynder med at lytte. Da jeg blev sygemeldt, troede jeg længe, at mit mål var at komme tilbage. Tilbage til den hverdag, jeg kendte. Tilbage til den handlekraft, der altid havde været en naturlig del af mig. I dag ser jeg anderledes på det. Hvis mit mål blot var at blive præcis den samme igen, ville jeg sandsynligvis også vende tilbage til nogle af de mønstre, der langsomt førte mig derhen, hvor kroppen til sidst satte en grænse. For mig har det ikke handlet om at blive mindre ambitiøs eller mindre engageret. Jeg øver mig i noget andet. At opdage signalerne tidligere. Det lyder enkelt. Det er det ikke. At lytte til sig selv er ikke det samme som altid at følge den første følelse. Træthed kan være almindelig træthed. Irritation kan skyldes en dårlig dag. Uro kan opstå, fordi noget nyt og vigtigt står på spil. Et signal bliver først meningsfuldt, når vi ser det i sammenhæng. Jeg har derfor måttet lære at være nysgerrig på gentagelserne. Sover jeg dårligt en nat, eller vågner jeg igen og igen med arbejdet i hovedet? Bliver jeg irriteret i en situation, eller er min tålmodighed blevet kortere generelt? Har jeg brug for ro efter en travl dag, eller begynder jeg at trække mig fra mennesker, der normalt giver mig energi? For mig viser belastning sig ikke kun som træthed. Den kan ligne handlekraft, et behov for at fortsætte, selv når jeg burde stoppe, eller en restløshed, der får aktivitet til at føles tryggere end stilhed. Andre gange mærkes den i kroppen som spændinger, smerter, uro eller ændret vejrtrækning. Kroppen kan reagere, før tankerne har formuleret, hvad der føles forkert. Det gør den ikke til en ufejlbarlig sandhedsfortæller, men dens reaktioner fortjener at blive undersøgt. Hvad skete der lige før? Er det noget, jeg har mærket før? Hvad prøver jeg at presse mig selv til ikke at mærke? Måske handler personlig udvikling ikke om at slippe af med alle sine gamle mønstre, men om at kende den godt nok til at opdage, når de igen tager styringen. Mit mål er ikke at blive den Kim, jeg var. Mit mål er at blive ved med at udvikle mig som det menneske, jeg har blevet. Jeg håber ikke, at jeg er blevet et menneske, der arbejder mindre. Jeg håber, at jeg er blevet et menneske, der lytter tidligere. Kapitel 8. At lære sit eget alarmsystem at kende. Men hvordan opdager vi signalerne, mens de stadig er små, mens der endnu er mulighed for at ændre kurs? Vi omgiver os med systemer, der varsler tidligt. Røgalarmer, overvågning af servere og biler, der registrerer fejl, før de bliver alvorlige. Vi ved, at små afvigelser kan fortælle mere end det synlige sammenbrud. Menneskets alarm lyder sjældent så entydigt. Den kan vise sig som irritation, en beslutning, der pludselig føles tung, en uro uden klart navn, eller en træthed, der ikke forsvinder efter en god nats søvn. Hver forandring kan virke ubetydelig. Det er mønstret, der betyder noget. Nogle signaler er helt fysiske. Når hjernen oplever fare eller vedvarende belastning, kan det autonome nervesystem aktivere fight or flight. Pulsen stiger, vejrtrækningen ændres, musklerne spændes. Reaktionen beskytter os. Men hvis den aktiveres igen og igen uden tilstrækkelig ro, kan kroppen blive ved med at være på vagt, også når ingen synlig fare er til stede. Det hjalp mig til at forstå, at mine smerter og min uro ikke var adskilt fra det, jeg havde været igennem. De var heller ikke noget, jeg bare kunne tænke mig ud af. Kroppen reagerede på det, den gennem lang tid havde lært at forvente. Jeg kendte bevægelsen fra mit arbejde med organisationer. Den første samtale begynder sjældent med et klart problem. Oftere er der en fornemmelse af, at noget har ændret sig. Beslutninger tager længere tid. Energien er lavere. Samarbejdet føles mere besværligt. Det synlige problem viser sig ofte at være et signal for noget, der længe har udviklet sig under overfladen. Hvorfor skulle mennesker være anderledes? Spørgsmålet gav mig ikke en færdig metode. Det gav mig behov for et enkelt sprog for de forskydninger, der ellers forsvinder i hverdagen. Her opstod The Clarity Compass. Ikke for at sætte mennesker i kasser eller fortælle dem, hvilken vej de skal gå. Et kompas kan højst hjælpe os med at se, hvor vi står, og om retningen har ændret sig. Nogle gange er det nok til at tage en samtale, justere tempoet eller sige fra, før belastningen vokser sig stor. Det giver ikke svarene. Det hjælper os med at blive ved spørgsmålene lidt tidligere. Kapitel 9. Når ansvaret ser forskelligt ud. Når vi taler om stress og burnout, kommer samtalen ofte til at handle om den enkelte.
Hvad kunne personen selv have gjort anderledes? Hvorfor sagde vedkommende ikke fra? Hvorfor blev signalerne ikke opdaget tidligere? Det er forståelige spørgsmål, men de bliver utilstrækkelige, hvis de står alene, for ingen af os arbejder, lever eller bliver belastet i et tomrum. Vi indgår i relationer, samarbejder og systemer, hvor ansvar er fordelt på forskellige måder. Medarbejderen har et blik, lederen et andet, kollegaen et tredje. Ingen af dem ser det hele, men hver af dem kan se noget, de andre ikke kan. Til medarbejderen. Det er let at læse et essay som dette, og straks begynde at lede efter faresignaler i sig selv. Sover jeg for dårligt? Er jeg blevet mere irritabel? Har jeg mistet glæden? Er min uro et tegn på noget alvorligt? Den opmærksomhed kan være værdifuld, men den kan også blive endnu en opgave, vi forsøger at løse perfekt. Pointen er ikke, at vi hele tiden skal overvåge os selv. Pointen er, at vi må turde blive nysgerrige, når noget ændrer sig over tid. Måske er det første spørgsmål derfor ikke, er jeg stresset? Måske er det, hvad er blevet anderledes? Hvornår begyndte arbejdet at fylde på en ny måde? Hvornår blev pauser sværere at tage? Hvornår begyndte søvnen, humøret eller kroppen at reagere? Hvilke opgaver giver stadig energi, og hvilke tømmer mere, end de burde? Hvad har jeg vendet mig til, som jeg tidligere ville have reageret på? Det er ikke altid muligt at svare klart. Nogle gange mærker man kun en vag forskydning, en oplevelse af at være længere væk fra sig selv. Netop der kan det være hjælpsomt at tale med nogen, før man selv har hele forklaringen. Mange venter, fordi de gerne vil kunne dokumentere, at deres bekymring er rimelig. De vil være sikre på, at de ikke overdriver. Men man behøver ikke en diagnose for at sige, at noget ikke føles bæredygtigt. Man må godt sige, jeg kan mærke, at jeg ikke fungerer, som jeg plejer. Jeg har svært ved at prioritere, selvom jeg normalt er god til det. Jeg ved ikke præcis, hvad der er galt, men jeg har brug for, at vi ser på min arbejdssituation. Det er ikke et nederlag at bede om hjælp, før man er brudt sammen. Det er et forsøg på at bevare handlemulighederne. Samtidig er det vigtigt, at medarbejderen ikke får hele ansvaret for at regulere en belastning, der måske er skabt af uklare prioriteringer, utilstrækkelige ressourcer eller modsatrettede krav. Man kan blive bedre til at sige fra, men et menneskes grænser kan ikke i længden kompensere for et system, der konstant overskrider dem. Derfor må refleksionen også rette sig ud af. Hvilke forventninger er tydelige, og hvilke skal jeg selv gætte mig til? Har jeg ansvar uden tilstrækkelig indflydelse? Er der reelt mulighed for restitution, eller skal den skabes i fritiden? Kan jeg sige, at opgaven ikke kan løses inden for de givne rammer, uden at det bliver opfattet som manglende engagement? At stille disse spørgsmål er ikke det samme som at fralægge sig ansvar. Det er at placere ansvaret mere præcist. Til lederen. Lederen står et andet sted i fortællingen. Her er leverancer, deadlines, møder og måske fravær synlige. Den natlige uro, smerterne, tvivlen og den energi medarbejderen bruger på at få det hele til at se normalt ud, er det sjældent. For en medarbejder kan stadig levere længe efter at arbejdet er holdt op med at være bæredygtigt. Nogle af de mest samvittighedsfulde mennesker bliver ved med at præstere, netop fordi de forsøger at skjule, hvor meget det koster. Derfor kan ledelse ikke nøjes med at spørge, om opgaverne bliver løst. Der må også spørges til, hvordan de bliver løst. Hvad kræver det af medarbejderne at holde niveauet? Hvilke opgaver bliver skubbet foran sig? Hvor ofte ændres retningen? Hvem bærer usikkerheden, når prioriteringerne er uklare? Er det den enkelte medarbejder, der igen og igen skal få uforenelige krav til at hænge sammen? En leder behøver ikke være terapeut, men en leder har ansvar for de betingelser, arbejdet udføres under. Det ansvar viser sig blandt andet i evnen til at prioritere tydeligt. Ikke blot ved at fortælle, hvad der er vigtigt, men også hvad der ikke er vigtigt lige nu. Når alt kaldes strategisk, kritisk eller presserende, overlades den egentlige prioritering til medarbejderen. Det kan se fleksibelt ud, men opleves som et permanent krav om at gætte rigtigt. Tydelig ledelse er derfor også beskyttelse mod unødig belastning. Det samme gælder opfølgning. En enkelt samtale om trivsel er sjældent nok, hvis arbejdsvilkårene ikke ændrer sig. Det nytter ikke meget at opfordre medarbejdere til at passe på sig selv, hvis der samtidig sendes mails sent om aftenen, deadlines flyttes tættere på, eller nye opgaver lægges oven på de gamle uden fravalg. Omsorg uden organisatorisk handling
kan let blive et venligt lag oven på det samme problem. Lederen må også være opmærksom på de medarbejdere, der ikke siger fra. Tavshed er ikke nødvendigvis et tegn på, at alt er godt. Den kan være et tegn på loyalitet, usikkerhed eller en kultur, hvor det føles risikabelt at vise begrænsninger. Derfor er et vigtigt spørgsmål ikke kun, har du for meget at lave? Det er også, hvad er blevet sværere at lykkes med? Hvor oplever du, at krav og muligheder ikke længere hænger sammen? Hvad skal vi vælge fra, hvis dette skal være bæredygtigt? Det afgørende ord er vi. For når belastning bliver synlig, må samtalen ikke ende med, hvad medarbejderen selv vil gøre anderledes. Det må også handle om, hvad lederen og organisationen vil ændre. Til kollegaen. Kollegaens blik er tættere på hverdagen. Her bliver de små forandringer synlige, selvom der hverken følger formelt ansvar eller ret til at træffe beslutninger med. Man lægger måske mærke til, at en kollega ikke længere spiser frokost med de andre, at humoren er forsvundet, at der bliver arbejdet sent, at små afbrydelser udløser en irritation, som ikke plejer at være der. Man ser det, men tvivler på, om man bør sige noget. Måske er det bare en travl periode. Måske blander man sig. Måske vil kollegaen blive vred. Den tvivl er forståelig, men omsorg kræver ikke sikkerhed. Den kræver nærvær. Man behøver ikke stille en diagnose eller forklare, hvad den anden fejler. Man kan nøjes med at beskrive det, man ser. Jeg oplever, at du virker mere presset end normalt. Jeg lægger mærke til, at du ofte bliver siddende, når vi andre går. Jeg savner lidt den måde, du plejer at være til stede på. Det er bedre at tale fra sin egen observation, end at fortælle den anden, hvordan vedkommende har det. Og så må man kunne tåle, at bekymringen bliver afvist. Et menneske, der kæmper for at bevare kontrollen, er ikke nødvendigvis klar til at tage imod det, andre ser. Men samtalen kan alligevel sætte et lille mærke. En sætning, der først giver mening senere. Kollegaens ansvar har dog også en grænse. Man kan lytte, spørge og støtte. Man kan tilbyde at gå med til lederen eller hjælpe med at skabe overblik. Men man kan ikke overtage ansvaret for den andens helbred eller blive den eneste, der holder situationen sammen. Hvis bekymringen er alvorlig, må den bringes videre. Ikke som sladder, men som omsorg. Det kan føles som et brud på fortroligheden, men tavshed er ikke altid loyalitet. Nogle gange er loyalitet at handle, når den anden ikke længere selv kan. Der er også en mere kollektiv dimension. Kollegaer er med til at skabe kulturen omkring arbejdet. Hvad roser vi hinanden for? Hvem bliver fremhævet som den engagerede? Er det den, der skaber gode resultater inden for bæredygtige rammer, eller den, der altid svarer, altid træder til og aldrig siger nej? Kulturer opstår ikke kun gennem politikker og værdier. De opstår gennem de små signaler, vi sender til hinanden hver dag. Når vi beundrer grænseløs tilgængelighed, gør vi det sværere at sætte grænser. Når vi taler åbent om kapacitet, prioritering og fejl, gør vi det lettere at være menneske på arbejdet. Et fælles blik. Medarbejderen mærker noget indefra. Lederen ser rammerne. Kollegaen ser forandringen udefra. Ingen af dem har hele sandheden. Netop derfor har de brug for hinanden. Det fælles ansvar begynder, når vi holder op med at lede efter én skyldig, og i stedet bliver nysgerrige på samspillet. Hvad er det menneskelige signal? Hvad er det relationelle signal? Hvad er det organisatoriske signal? The Clarity Compass kan hjælpe med at skabe et sprog for disse forskydninger. Men et kompas ændrer ikke i sig selv retningen. Det gør de samtaler og handlinger, der følger. For medarbejderen kan det være at sætte ord på noget tidligere. For lederen kan det være at ændre betingelserne, før medarbejderen er tvunget til at ændre hele sit liv. For kollegaen kan det være at sige det, man ser, selvom man ikke er sikker på, hvordan det bliver modtaget. Ingen af delene er lette, men måske er det netop sådan, et varslingssystem bliver fælles. Ikke fordi alle ser det samme, men fordi vi tager det alvorligt, når nogen ser noget. Vi kan ikke altid forhindre, at et menneske bliver belastet, men vi kan skabe arbejdspladser, hvor signalerne ikke behøver at blive så høje, før nogen reagerer. Kapitel 10. Hvad gør vi nu? Efter refleksionen kommer spørgsmålet, hvad gør vi så nu? Det er fristende at svare med råd. Tal med din leder, prioriter, hold pauser, lær at sige nej. Men løsrevne råd rækker ikke, når belastningen opstår i samspillet mellem mennesket, relationerne og arbejdets rammer. Vejen videre begynder med opmærksomhed.
Ikke en anspændt overvågning, men viljen til at undersøge det, der har ændret sig, før vi forklarer det væk. Når et menneske bliver mere stille, beslutninger tager længere tid, eller kroppen reagerer, er den første opgave ikke at placere skyld. Det er at forstå signalet. Ingen kan bære hele ansvaret. Medarbejderen kan sætte ord på det, der mærkes. Lederen kan undersøge betingelserne. Kollegaerne kan lade være med at gøre grænseløs tilgængelighed til idealet. Organisationen kan sikre, at arbejdets struktur ikke systematisk kræver mere, end mennesker kan holde til. Opmærksomhed skal kunne mærkes. Mange arbejdspladser taler om trivsel, men hvis svarene ikke ændrer noget, bliver samtalen let en tom gestus. Omsorg bliver først troværdig, når den kan mærkes i prioriteringerne. Nogle gange må en opgave fjernes, en deadline flyttes eller et ansvar fordeles anderledes. Det har en pris. Noget bliver forsinket, nogen bliver skuffet, en ambition må vente. Men hvis intet kan vælges fra, bliver mennesket det eneste sted, der kan optage presset. Sådan kan belastning forblive usynlig længe. Organisationen ser ud til at fungere, fordi medarbejderen kompenserer med længere dage og mere arbejde i tankerne derhjemme. Resultatet leveres. Prisen står ikke i regnearket. Vi behøver heller ikke vente på sikkerhed. En leder skal ikke vide, om en medarbejder er på vej mod burnout, før der reageres på uklar prioritering. En kollega skal ikke være sikker på, at noget er alvorligt, før der spørges. Tidlig handling rummer usikkerhed. Det er netop derfor, den er tidlig. Plads til det uklare. De første signaler kommer sjældent med en færdig forklaring. De kan lyde som: jeg kan ikke helt forklare det, men jeg bruger mere energi end før. Hvis kun færdige argumenter får plads, bliver sådanne sætninger aldrig en del af samtalen. Derfor har vi brug for rum, hvor man må tale, før ordene er præcise. Det kræver tryghed, men også tid. Nogle ting kan ikke få form i de sidste 5 minutter af et statusmøde. Små handlinger. Når et mønster bliver synligt, kan fristelsen være at tænke stort. Nyt job, lang sygemelding, et helt andet liv. Nogle gange er store forandringer nødvendige, men tidlig opmærksomhed giver også mulighed for mindre justeringer. En tydelig prioritering kan fjerne timers mental uro. Et møde kan aflyses. En kollega kan overtage en opgave. En beslutning kan flyttes til det niveau, hvor den hører hjemme. Det afgørende er, at handlingerne ikke kun gør mennesket bedre til at holde ud. De skal mindske det, der kræver udholdenhed. Når nogen vender tilbage. Det fælles ansvar bliver særligt tydeligt efter en sygemelding. Tilbagevenden bliver ofte planlagt som en langsom optrapning af arbejdstiden. Men tiden er kun en del af belastningen. Hvis de samme uklare forventninger og modsatrettede krav venter, vender mennesket tilbage til betingelserne, der var med til at skabe sammenbruddet. Spørgsmålet er derfor ikke kun, hvor mange timer der kan arbejdes, men hvad der skal være anderledes, for at arbejdet kan blive bæredygtigt. Hvilke opgaver skal ikke tilbage? Hvem prioriterer, hvis de gamle signaler viser sig igen? Erfaringen må ikke kun blive den sygemeldtes private læring. Organisationen må også lære. Fælles bæredygtighed. Et stærkt menneske kan holde til meget. Det betyder ikke, at det bør. Bæredygtighed er ikke et arbejdsliv uden pres. Arbejde indebærer ansvar, usikkerhed og perioder med høj intensitet. Spørgsmålet er, om der samtidig findes retning, indflydelse, støtte og restitution, og om trætheden kan få et svar. Her får The Clarity Compass sin betydning som et fælles blik, ikke som endnu en opgave for den enkelte. Et kompas kan vise, at retningen har ændret sig. Det kan ikke gå vejen for os. Det kræver samtaler, fravalg og viljen til at ændre rammerne, ikke kun mennesket. Vi kan ikke fordele skyld på en måde, der gør fortiden enkel, men vi kan fordele ansvar, så fremtiden bliver anderledes. For mig begyndte den handling ikke med en stor beslutning, men med en langsom opmærksomhed på, hvad der faktisk var ved at forandre sig. Kapitel 11. En ny stemme. Da jeg blev sygemeldt, troede jeg, at mit vigtigste mål var at finde tilbage til den, jeg havde været. Jeg ventede på, at energien skulle vende tilbage, og at den gamle udgave af mig selv igen ville dukke op. Først langt senere gik det op for mig, at det ikke var det, rejsen handlede om. Jeg skulle ikke finde tilbage. Jeg skulle finde en ny måde at være mig på. Jeg har aldrig været et menneske, der skrev dagbog. Når noget fylder i mig, får det som regel en anden form. Gennem hele mit arbejdsliv har jeg bearbejdet verden ved at skabe.
projekter, undervisning, modeller, idéer. Denne gang blev det musikken. Ikke fordi jeg havde en drøm om at udgive sange, men fordi der var følelser, som ikke længere kunne nøjes med at eksistere inden i mig. Jeg havde brug for at give dem et sted at bo. Det mærkelige var, at jeg først forstod sangene, da de var skrevet. De blev ikke til ud fra en plan. De opstod, fordi noget i mig havde brug for at komme ud. Først bagefter kunne jeg se, at hver eneste sang beskrev et sted på den rejse, jeg selv var på. All I Wanted Was To Build blev sangen om tabet. Dengang troede jeg, den handlede om at miste mit arbejde. I dag ved jeg, at den handlede om noget langt større. Den handlede om at miste en del af min identitet. They Took The Stage, Not The Flame kom bagefter. Den blev skrevet i en periode, hvor jeg langsomt begyndte at forstå, at andre godt kunne tage min rolle, men aldrig den drivkraft, der havde fået mig til at vælge den. Flammen var der stadig. Jeg havde bare svært ved selv at få øje på den. Da jeg forsøgte at vende tilbage til arbejdet, opdagede jeg, at kroppen vidste noget, mit hoved endnu ikke havde forstået. Jeg måtte erkende, at heling ikke kunne fremskyndes med viljestyrke. Den erkendelse blev til Learning How To Stay. Ikke en sang om at komme hurtigere videre, men om langsomt at lære at være der, hvor jeg var. Den sidste sang, When I Forgot Myself, blev den mest personlige af dem alle. Ikke fordi den handlede mest om mig, men fordi den handlede om de mennesker, der blev ved med at stå ved min side, mens jeg selv havde svært ved at finde fodfæste. Først da jeg skrev den, gik det op for mig, hvor stor en betydning de havde haft. Når jeg lytter til de 4 sange i dag, hører jeg ikke bare musik. Jeg hører min egen helingsproces. Jeg kan næsten følge den person, jeg var dengang, fra den ene sang til den næste. Det er som om de blev milepæle på en vej, jeg endnu ikke kunne se, mens jeg gik på den. Noget andet overraskede mig også. Hver gang en sang var færdig og blev udgivet på streamingtjenesterne, oplevede jeg en lettelse, som er svær at beskrive. Jeg havde ingen forventning om, at ret mange ville lytte. Det var heller ikke derfor, jeg gjorde det. Det afgørende var, at mine følelser ikke længere kun eksisterede inden i mig. De havde fået en stemme. De havde fået en stemning. De havde fået lov til at eksistere ude i verden. For første gang i lang tid følte jeg, at jeg var fuldstændig hudløst ærlig. Ikke kun over for andre, men også over for mig selv. Midt i den proces kom kunstig intelligens sådan rigtig ind i mit liv. Mange vil måske tro, at det er den mest interessante del af historien. For mig er det næsten det mindst interessante. AI skrev ikke mine tekster. Den skabte ikke mine følelser. Den oplevede ikke min burnout. Men den gav mig noget, jeg aldrig tidligere havde haft. Et nyt kreativt sprog. En ny måde at udtrykke det, der allerede fandtes inden i mig. For første gang kunne jeg skabe den musik, jeg havde hørt inde i mit hoved, men aldrig haft de musikalske færdigheder til selv at skabe. Det blev en øjenåbner. Ikke kun i forhold til musik, men i forhold til kreativitet. Jeg begyndte at forstå, at teknologi ikke behøver at erstatte det menneskelige. Den kan også forstærke det. Den kan gøre det muligt at udtrykke tanker, følelser og idéer, som ellers aldrig ville have fundet vej ud i verden. For mig blev AI derfor ikke en genvej. Den blev en bro. Det var også her, de første spirer til Google-vision begyndte at vokse. Da kreativiteten først havde fundet vej tilbage gennem musikken, begyndte den at vise sig alle mulige andre steder. Illustrationer, modeller, frameworks, essays. Langsomt voksede de idéer frem, som senere blev til The Clarity Library, The Clarity Personality Compass og resten af det univers, jeg arbejder med i dag. Ikke fordi jeg havde lagt en stor plan, men fordi jeg igen havde fået lyst til at skabe. Måske var det først, da mine følelser begyndte at blive hørt af andre, at jeg selv begyndte at lytte til dem. Et lille PS. Kim OS6.3. Venner spørger mig nogle gange, hvordan jeg har det i dag. Mit svar er næsten altid det samme. Jeg er ikke den samme som før. Med et smil kalder jeg den udgave af mig selv, der kom ud på den anden side, for Kim OS6.3. Ikke fordi jeg blev en ny person, men fordi
Jeg lærte noget, som den tidligere version af mig endnu ikke vidste. Transparens. Den stemme, du har hørt, er en AI-genereret version af min egen stemme. Historien, refleksionerne og budskabet er mine. Cookie Vision tror på åbenhed om brugen af kunstig intelligens. AI kan forstærke menneskelig kreativitet, men den kan aldrig erstatte menneskelige erfaringer, værdier eller ansvar. Tak fordi du lyttede med. The Clarity Library begyndte ikke som en plan. Den begyndte som en samtale. Og måske er det netop pointen. At de mest interessante ting ikke altid opstår, fordi vi kender målet på forhånd. Nogle gange opstår de, fordi vi tør blive i samtalen længe nok til at opdage, hvor den fører os hen. Jeg hedder Kim Kugel,